gæs på græsmarken ude i vandet. Mange. Jeg ville jo gerne have køerne til at drikke vand nede i åen der, så jeg skulle slæbe det til dem. Så derfor så lokkede jeg dem herhen med noget dejligt halm. Så kan de se, vandet er der. Der er også kommet nogle svaner. 6 stykker nu. Nej, der er flere, der er 8-10. Her har vi nogle hegnspæle, vi har forsøgt tidligere. Nå, det viser sig, at jorden er frosset længere nede, så vi kan ikke få pælen slået i.